Prøv at lave den der abe der. Hvad for en? Abe! Det gjorde eller hvor du tog dem op eller sådan noget. Nej, det gjorde det, hvor du gør sådan her. Eller sådan noget. Prøv det her. Prøv det her. Hold lige kæft med flotte øjne, man har. Hvor hurtigt går det her, sådan cirka? 2000 lys i hastighed. Okay, det er godt. Okay, vi skifter. Se! Han er ikke en bold! Hvad glad! Ja, det er ikke placebo! Nej, ikke! Hjælp mig! Ja, sjov. Wow! Nej, prøv at vende ved siden til. Kig den der vej. Nej, du må godt flytte dig lidt, jeg kan ikke se en skid. Find med din anden. Nej, ikke Finn. Ikke Finn. Finn, skilt, lukker døren ud og ind. Hvad så for? Prøv at gøre det her. Du skal ikke gøre det her. Sådan, jeg klarer det! Komedium! Er der nogen, der vil spille? Er der nogen, der vil spille? Er der nogen, der vil spille? Nej, tak. Nej. Nej, det ligger altså bare lige klart. Du kan ikke gøre det med den. Hvad siger du? Dværg. Dværgmatch. Prøv lige at gøre det igen. Det bliver så fint, dengang hun gjorde det her. Hun er der, så stod sådan nu. Fedt, pølseskilt, lukker døren ud ind. Fedt kartoffelavler.